Hvor lang tid tager det at køre til Espelunden? Turn to try also on the long one, just to have a feeling of how difficult it is. Have you played that before? No. No? Okay. T'as essayé, Zozo, toi? Non, jamais de la vie. No? Where are you from? From France. From France? Ah, yes. Okay. This golf is getting bigger in France as well. Is it? Okay. Yeah. Nå no, ja, det er kun flotte mennesker, der skal filmes, ja. Du skal ikke filmes med din flotte bag her. Number one. Yeah. Hvad så? Hvordan er det gået? Jeg vandt jo, selvfølgelig. Som jeg altid gør. Ja. Han snyder også. Jeg snyder altid. Ja, ja, ja. Ja, jeg rullede på alle hullerne. Åh, oh, okay. Ja, det er en rullerbane herude jo. Ja. Som man siger. Der har ikke været lige så mange som sidst, men der har stadig ikke været en del igennem, og dagen er ikke slut endnu. Så i betragtning af, at sommerferien faktisk er slut, og at der er alt muligt andet, man laver om lørdagen, så synes jeg, det har været fint fremmede. Så det kan vi ikke klage over. En pisse fed intro, jeg ikke optog. Hey, vi won this challenge. Stål! Han er god. Ad! Han ligger der. Ad! Og Steven spiller Envy. Jesus Christ. Og en bæv fra sidste mand her. Simon. Fra Simon. Jeg tager min breakout, som jeg plejer. Den er rigtig god i sådan en sidevind her. Nej, det er den ikke. Er det pot? Altid pot. Ja, men nu skal du lige sætte den også jo. Ja. Så er vi i gang. Skal jeg køre score? Thank you.
Hvor er det heldigt. Du må ikke tyde. Nej! Jo. Samme træ. Bastrup fik par, og René han fik plus 4. Au. Er det ikke en det er ikke forbedring? Det tror jeg ikke. Mm. Det tror jeg faktisk ikke, det er. Der var nogle af hullerne, der spillede bedre, men ikke... Goat line, first run, fury, forhåndskast, drive. Ja! Yeah! Kan jeg sætte på det? Sikkert ikke. Nope. Bliver du nervøs, hvis man filmer det? Overhovedet ikke. Kan Paul sætte sin første birdie i dag? Og anden birdie i dag? Eller på den her runde her? Ja! Yeah. Nå, så fik vi sgu lige spille en runde mere sammen med Paul og Simon.
Og jeg vandt en under par. Det var smukt. Holy crap. Det var helt vildt, men en god afslutning i hvert fald. Og jeg håber rigtig meget, at banen er permanent, når vi skal herude næste gang. Det håber vi også. Hvis alt går vel, så er budgetmålet i næste måned startskuddet til, hvor de siger ja til at give pengene. Og så skal vi bare lige have overbevist Fredningsstyrelsen om, at det, vi stiller i jorden her, ikke ødelægger parken på nogen måde. Og det gør det jo ikke. Nej, altså. Vi ødelægger faktisk parken mere ved, at der ikke er blevet sat noget i jorden, fordi at tigestederne hurtigt bliver slidt herud. Lige præcis. Fordi det er faktisk allerede så populært. Så tak for i dag. Vi ses.